Velkommen til. Jeg er på vej ud af døren. Vi skal ind og købe en trøje til Puk, fordi hun har et skuespil i næste uge, hvor hun skal have en sort trøje, så den kan man få ind i byen, og vi gider ikke betale noget. Ja, anywho, jeg tager ind i byen og køber en trøje, og så kommer Puk tidlig hjem, fordi hun har ondt i maven. Og... Vi er kommet ind i Bruns. Nu skal jeg finde den der trøje. Yes. Jeg fandt trøjen, jeg skal have. Nu skal jeg bare betale for den også. Skal vi? Vi er ikke så moderne lige med vores kortsnaller, desværre. Der er blevet gravet eller et eller andet her i dag. I hvert fald alt hvad der var buskage her i hvert fald væk. Det lugter meget af muld. Ja, det er også et røvdyrt hus, det der. Altså, er du helt... Altså, det der hus, det koster fandme mange penge. Det er jo skåret. Nå, jeg har hentet Hugo sammen med Anja. Nu skal vi hjem og putte noget mere... Altså, Hugo er gået helt så. Nu skal vi hjem og have noget mad. Og så skal jeg lave aftensmad bagefter, det er super praktisk. Den video, jeg fik lavet i går, har fået relativt mange views i forhold til, at jeg har... Hvad er det? 22 subscribers nu på min anden kanal. Og det er fordi... Der er en side, der hedder tweak.dk. Det er Danmarks bedste hardware forum ting. Der lavede jeg en post ind i går med den, fordi hey, jeg synes folk skulle vide, at det der Unreal var kommet. Og en af dem, der er moderator derinde, valgte så at dele den på deres Facebook-side også. Hvilket er super duper fedt. det er super fedt, at den har fået en masse eksponering. Det gør, at man får blod på tanden for at lave mere. Det er også det, jeg har tænkt mig at gøre. Men nu vil jeg lige rode mig selv sammen, og så vil jeg gå ud i køkkenet og lave noget mad. Caroline kommer ikke hjem i dag, hun har fået julefrokost med ja, de hele to mænd i firmaet, så de to skal ud på julefrokost sammen med en tredje fra et andet firma. Og det bliver så ligesom deres sådan, julefrokost-hygge ting i år, og det bliver super fedt. Og så er børnene her hjemme med mig, vi laver noget pastasalat og hygger lidt, og så bliver de proppet i seng her senere. Sådan der, jeg bliver lidt lovet, fordi jeg har kun lige telefonen ved hånden. Jeg har lavet basisen til min salat... æg, tomater, lidt forårsløg og sådan lidt. Hvad jeg nu har i køleskabet, noget masser af gulerødder også. Jeg vil lave en dressing her. Pastaen er kogt derover. Lige om lidt skal det hele blande sammen. Der skal også puttes noget tun i. Og så er vi faktisk klar til at spise. Så stille og roligt, meget nem mad. Børnene elsker det, så det er super. Klokken 26, så vi får madtid lidt i dag. Det er dejligt. Ja, for fuck's sake, nå. Børnene er lagt. Jeg har lige siddet og skrevet et script til en anmeldelse af et spil. Færdig. Fordi det synes jeg er sjovt. Så skulle jeg lige tænke, at jeg laver mig lige en kop kaffe, fordi det er en skide god idé. Det der så sker, det er, at den der øl. Den der satan her. Den vælter ud af køleskabet. Og farer rundt. Jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg er faktisk simpelthen rundt og sprøjter øl over det hele, op af mit ben og ud i gangen. Og... Så i stedet for at lave et first draft af mit ting, så sætter mig ned og lige indtaler det hele nu her, når der er helt ro, og der ikke er nogen hjemme, og der er ikke nogen kone, der ligger til tv. Så vil jeg da lige sådan bruge tiden på at vaske gulvet i køkkenet i stedet, fordi der er det meget federe. Kors i røven, mand. Gulvet er nødtørftigt, tørftigt. Det går nok svært og nødtørftigt. Gulvet er nødtørftigt, ligesom gjort rent. Der er ikke mere øl på gulvet i hvert fald. Typisk free accident, når man skal et eller andet, ikke også? Nå, anywho. Jeg lægger kameraet fremme for i dag, fordi jeg vil lige få indtalt det der, få drukket min kaffe. Nok i omvendt rækkefølge. Og så vil jeg give mig til at sidde og arbejde med den video, jeg har tænkt mig at lave. Så ja, den kommer op i løbet af et par dage på den anden kanal. Men ja, alt i alt en super god dag faktisk. Jeg har været i super godt humør. Det er faktisk rigtig lækkert. Jeg har haft en længere periode, hvor jeg sådan er begyndt at føle mig mere og mere deprimeret, og det er usundt for mig. Så jeg prøver at arbejde mig ud af det, og det blader til at virke, så det er super fedt. Men nok for i dag. Vi ses i morgen. Tak fordi I kiggede med. Og jeg skal lære at trække vejret, når jeg taler til kameraet. Vi ses.